Så jeg spiser her alt for hurtigt. Min næse drøber og sådan noget. Lad os lige pusse næse for noget drink. Altså se kvart i otte og sådan noget. Så tænk på bare at hoppe i seng eller hvad med at læse mere. Det der Wikipedia må fortsætte i morgen med det der. Jeg har jo læst både om vi får 7 kort og 8 og 9, så jeg har læst en masse. Så lad os lige tage noget sammen. Så jeg tænkte på, at det kunne være en god dag at lige få noget rigtig mad ned i mave. Jeg spiser for hurtigt. Jeg prøver ikke, der er også en masse tube. Jeg tror, vi skal skylle det der tun af, det lugter så. Ellers vil jeg så se bare hoppe i seng. Så jeg vil måle være med at købe det der slik og chips. Slik og chips og kage og sådan noget. Jeg synes, det var lidt trist, at man er ret for sit liv, at ikke kan spise en pose chips. Må jeg vente at gøre det til mit vægt, der er under 80 kilo og så, eller 85 kilo og så. Spise en pose chips. Eller må det være, men så kommer jeg så hjem væk til bare igen, ja. Hov, prøv lige se, jeg glemte at slukke. Det er altså ikke godt. Det er sådan noget, man brænder sin lejlighed af på. Skulle også bare lige lægge et viskestykke eller noget andet. Så. Så, men lad os lige spise færdigt. Der er ikke noget af, at det er lidt for store portioner og sådan noget her. Også lige tænde varmluftblæseren. Lige tænde varmluftblæseren et kvarter 20 minutter til at færdig med det her. Lad os lige samle de her lidt op her. Samle op, fordi det klister. Så. Og så synes jeg ikke komme i seng nu. Det er 10.08. Så, men lad os vaske den af, der er ikke plads til den. Lad os få den vasket af. Vi pusser den næsdrupper igen.
så lige uploade de to videoer her, så hoppe i seng. Sig det godt for i dag. Så op igen i morgen, og så på far igen i morgen. Så har jeg det nok bedre i morgen. Så skal jeg bare sørge for, at jeg ikke sover klokken 2 i nat eller så. Altså klokken 8 nu, så 8. Lige hurtigt klokken 12. Pus næse og vask hænder. Så lad os vask hænder, og så det er godt nok for i dag, den her. Sluk der. Få den her ind her. Den af og sokkerne. Shortsene ind, det gør jeg, når videoen, nej, det gør jeg, når kameraet er slukket. Så, seng. Godnat.